Hej og velkommen til VeloFit-podcast. Vi øh, skal i dag øh, have en udgave af vores podcast. Vi laver som sådan ikke øh, noget direkte deep dive, vi laver bare dive her. <laughs> og øh, vi skal dive ind til øh, alt omkring laktatest. En test, vi bruger rigtig meget her i VeloFit. Så vi kommer til at nørde en hel masse omkring i dag. Vi prøver på at holde det sådan noget rimelig skarpt som rent tidsmæssigt, så vi heller ikke øh, kommer for meget ud af de forskellige tangenter. og øh, Manden med foden på bremsen, han sidder lige over for mig. Han hedder Mathias Kirk. Velkommen til Mathias. Tak for det. Super. Øhm, jamen jeg, jeg synes egentlig bare for at holde den øh, super skarp rent tidsplanesmæssigt, øh, så, øh, så kaster vi os ud i det. Lad os gøre det. Hvad er en laktattest? Vil du sætte på på det? Jamen det er jo en, øh, det er jo en, en testform ligesom alle mulige andre testformer. Vi, vi, altså man kan også teste ens øh, ildoptagelse. Og en tumor test, og så det er jo sådan et testredskab for at finde ud af, hvor man, øh, hvor man ligesom står henne. Yeah. Øhm, det, der er smart ved laktattesten det er, at man får et ret øh, tydeligt billede af, øh, hvad for en ryttertype man er, hvor veltrænet man er i forskellige zoner, så man får sådan et rigtig godt øh, sådan overordnet billede af, hvad det er for en ryttertype, man har med at gøre, og hvor, hvor man har eventuelt svagheder og styrker. Det kan også være, at man kan se, at man er... Allround altså sådan all round, godt trænet. Så det er, man har ligesom mulighed for at finde de her små, øh, hvad skal man sige, øh, unikke ting ved sin fysiologi. Præcis, som man ikke ville kunne se, hvis man laver en 20 test. Godt, og lad os lige holde den der, for den kommer vi nemlig ind på. Yes. Men altså, laktattesten, altså laktat, hvis man bare kigger på ordet laktat, så er det sådan nærmest det, man kalder forstadiet til det, at det, er, at det bliver mælkesyre. Og den, den øh, en diskussion på hvis vi kan gå ind i Nej. fordi det er sådan meget meget sådan nørdet fysiologisk men lad os bare sætte stort set lighedstegn mellem laktat og mælkesyre. Yes. Og det er sådan at når man, vi går ind ind og måler på hvor meget mælkesyre man ophober ved forskellige intensitetsbelastninger. Og øh, vi skal prøve så at beskrive testen lige med et øjeblik, men det der er unikt ved at kigge på mælkesyren. Mælkesyren har jo været sådan altså været udskilt i forhold til at være sådan direkte øh, ansvarlig for øh, muskeltrætheden. Så har man været helt væk fra den teori igen, altså i forhold til, at den ikke har med det her at gøre. Og nu er man lidt tilbage igen, at den har en eller anden form for indvirkning i forhold til at forsure miljøet, altså muskelens arbejde øh, og det miljø, musklen arbejder i. Men uanset hvad og hvilken teori man sådan læner sig op af, og, og man er for eller imod, så er mælkesyren stadigvæk en rigtig, rigtig god parameter at måle på i forhold til, hvor hårdt musklen arbejder. Og det er det, man øh, gør rigtig meget i professionel cykling, og også gør rigtig meget sådan, også med de cykelrutter, vi har med at gøre, som både er halvprofessionelle og helt professionel, og også bare helt almindelige skal man sige, folk, der faktisk bare gerne vil træne mere målrettet, og blive klogere på sin, sin fysiologi. Jeg tror, at vi alle sammen kan stemme i, at det værste i hele verden rent træningsmæssigt, det er at føle, at man lidt øh, spilder tiden. Altså, træning kan være mange ting, øh, og det kan gøre noget godt for humøret og øh, livet øh, så videre, så videre, altså. Men det der med, når vi snakker øh, træning og cykeltræning, jamen, så vil mange gerne sådan have den der følelse af, at de følger en eller anden form for råd, tråd og realitet bliver bedre. Så det er sådan, som sagt, kort sagt, laktat øh, og et laktat-test. Øh, det er det, det, det handler om, kan man sige. Ja. Øh, skal vi lige sådan kort beskrive, hvor, hvordan en laktatest forløber? For jeg tror faktisk, der er mangler sådan, at altså, når man begynder at snakke laktat og blodprøver og sådan noget, så, så tror jeg faktisk, at der er nogen, der siger, wow, ja. det er sådan, øh, det er lidt crazy. Ja. Jeg kan jo øh, jeg kan jo rigtig godt lide, øh, personligt, og, altså jeg kan meget bedre lide at køre en laktatest end en 20-minuters-test for eksempel. Fordi jeg skal ikke... Øh, vride min krop på samme måde, som jeg skal til en 20-minutters test. Så det er ikke noget sådan, øh, det er hårdt, og det kan være hårdt, men det er ikke noget, som, som er, hvad skal man sige, ud over det normale. Nej. <tryk> ja, jeg, jeg, jeg tror lige præcis at den pointe der, med, jeg tror alle de har noget, når man bare nævner ordet test, ja. jeg kan bare mærke, når jeg sådan siger test, så har jeg sådan et eller andet, God, min mave, den, den laver lige sådan en, en, en lille sammentrækning. Øhm, og jeg kan i hvert fald, høre og se på folk, at når man sådan introducerer laktatest, altså nogle gange, om jeg begriber, at folk de, de frivilligt booker sådan en test der. det er det, det, altså en test i sig selv, altså en eksamen-situation. Men når man så fortæller folk, når de kommer ind og siger, det her det er, ikke, det er, ikke en, det max -test. du kan som sådan ikke snyde den her test. Øh, og det er altså sådan, at helt for simpelt, så er det sådan, at når du begynder at have ondt i benene, så vil vi faktisk ved at være færdige. Så vi har som sådan ikke brug for, at man, man må gerne køre sig ud, Øhm, men det er ikke sådan, at vi skal have der til at køre på dit limit i, øh, i 20 minutter, for eksempel. Overhovedet ikke. Og der kan jeg bare se folk, de, sådan, uh, de sænker skuldrene og tænker, åh, oh, det er da dejligt. Og jeg, så, jeg tror også helt præcis, det er derfor, ja, at, fordi at folk de så gerne vil reproducere det. Altså, de vil gerne komme igen præcis. og få lavet sådan en test. Fordi en 20-minutters test, der føler jeg, altså, der er, der, der er der stor forskel på dagen, ja. osv. Og, ja. og det er det, altså, der her ved lagtagetesten, det er bare, du kan ikke, du kan ikke gøre hverken fra alt til. Nej, du det, er, det er som det er. Det er som det er. Ja. Øh, og det tror jeg egentlig, det er, det er rart for mange. Ja. Øh, den måde, det rent praktisk foregår på, det er, at man kommer ind, bliver sat på hjemmetræneren, så kører man en god opvarmning. Og der nu laver testen, vi vil så i løbet af opvarmningen spørge ind til forskellige ting. Øh, blandt andet, hvordan rytteren har det ved given antal watt øh, på hjemmetræneren. Og ud fra det, der finder vi så ud af, hvor vi ligesom skal starte laktat Vi skal have sådan et startpunkt, kan man sige, vatmæssigt. Og det skal hellere være lidt for lavt, end, end lidt, lidt for, for højt. højt. Lige præcis. Ja. Men der, det er sådan, der har man også sådan en dialog med, med rytteren i forhold til. Rytteren ved jo godt nogenlunde, hvor hans egen niveau er og sådan noget, så der kan man sådan... Det der finder man ud, til, ud af et eller andet start, startpunkt. Det er præcis. Øh. Og det der med, altså under opvarmningen, altså en ting er, at vi kigger på puls og på vat, kigger på kadencen, og så man kan sige, det eneste krav, vi faktisk har til rytteren, det er, at rytteren egentlig holder kadencen sådan nogenlunde jævn. Øh, han, han eller hun må faktisk gerne rejse op undervejs, øh, gerne så tidligt i det enkelte interval, fordi et... Et stående arbejde koster som regel lidt mere muskulært arbejde, og der kan komme nogle små udsving på, øh, på laktatkuren, hvis, hvis man ligger for tæt på selve testtidspunktet. Så hvis man skal ud af sadlen, så er det en god idé altså, at gøre det i starten af, af de, de egentlige intervaller. Øhm, men ellers så handler det egentlig om, at øh, at man ja, skal igennem den her opvarmning, hvor vi lige kører sådan et par, par øh, hvad sige, halve stiger. Altså man kører lige rup, pulsen en lille smule op og så ned igen, og så får man lidt afrol så kører man pulsen op igen, og så har man nogle gange, afhængig af hvilken ryttertype, man har med at gøre, og hvor trænet den her rytter er, så har man måske også sådan lige to øh, lettere accelerationer. Og der spørger vi så også ind til, øh, hvor hårdt det føles undervejs, altså på tidsskalaen. Øh, og øh, det, det er faktisk enormt givende, øh, også fordi, lidt afhængig af om man er vant til at sidde på en ej. altså jeg tror kroppen er lidt indstillet sådan, at den måler egentlig bare på, den samlede smerte, øh, kroppen ligesom øh, absorberer eller opfanger. Og det er lige fra, at øh, fødderne kan sove, til man har ondt i numsen, når jeg sidder på sadlen, øh, til det går ondt i benene og lungerne øh, og alle mulige andre steder. Nogle gange så sidder man også bare med det der, den der varme påvirkning. Og mange gange så ser vi faktisk, at folk har har lidt mere ondt, end øh, testen reelt set giver udtryk for. Næsten hver gang. Ja, det er faktisk meget, meget, meget ofte. Hvad sker der efter opvarmningen? Jamen, så har vi ligesom fundet det her baseline eller den her den her start de her start hvad man skal starte på så lad os sige at øh, det er 200 watt vi har valgt at starte den her person på så kører man i 3,5-4 minutter og så tager vi øh, en øh, så har vi sådan en øh, til dem der øh, til dem der med, de kan øh, de kan se den her vi har sådan en øh, vi har faktisk sådan at først så øh, så spritter man lige af ja. Og så, øh, så rydder Åh, oh, jeg. Prøver her. Jeg gør det sådan her. Du lov til at stikke dig selv. Sådan. Så er den nemlig op. Så gør man lige sådan en lille prick. Så klemmer man lige en dråbe blod ud. Den kommer der. Så tør man af et par gange. Klemmer lidt ud igen. Og så har vi sådan set en teststrips. Vi sætter her i her. Det gør med nu. Og jeg klemmer lige en god dråbe blod ud her. Very nice. Jeg skal lige tænke. Den er klar her. Og så tager man bare en lille prøve. Sådan. Og jeg tør lige det er overskydende væk. Og nu er jeg lige spist. Og har en laktatværdi på 1,4. Oh. Vi sad faktisk og gælde lidt om, hvad den skulle være nu her. Normalt vis, sådan, vil laktaten er typisk under en. Øhm men øh, mit system, det arbejder en lille smule nu her. Øh, og øh, det er helt naturligt. Hvorfor er det præcis vigtigt, at man faktisk har en, øh, en, øh, altså en lav laktatværdi, når man starter? Jamen for lige at gøre selve testprotokollen oh, ja, færdig, ja, god så øh, kører man de her til 4 minutter, og så første gang stikker vi i fingeren. Så vi ligesom har et, et hul, ligesom at øh, få noget blod ud af. Øh, og det... Det er som regel det samme. Altså, vi, som regel skal vi kun prikke én gang. Ja. Æ, til sidst kan det være, at man bliver nødt til at prikke igen, men der har rytterne alligevel så ondt i benene, at man ikke tænker over det der prik, der kommer. Lige præcis. Æ, men når, man så, når vi har taget den måling, så sætter vi vatten op med 20 typisk, øh, og så kører man 3-4 minutter igen, og sådan fortsætter det egentlig, indtil vi øh, vurderer, at, øh, at vi har det, vi skal bruge, eller der er også mange tilfælde, hvor, hvor rytteren får lov til at køre sig ud. Ja. Eller må ja, som jeg ja. er ud med det til sidst. Så vi, øh, vi så at sige, vi genbruger hullet. Ja. <laughs> Men øh, så, så, det er rart nok, at man ikke skal have flere prik i fingrene ja. end, enkelt. Det er heller ikke, fordi det gør så frygteligt ondt. Så hvis ja. Jeg synes faktisk, at dagen efter, så synes jeg faktisk, at fingeren den er mere øm, end den er sådan på selve testen. <laughs> Men det der så er, det er, at vi får jo nogle værdier ud af den her test. Så vi kigger jo, vi hele tiden, så noterer vi sådan til sidst i det der 4 minutters belastningstrin, hvor er pulsen sådan snedet sig hen hvor mange watt. Nu styrer vi vandene, så vandene er sådan rimelig stabile. Vi tager jo både vandene fra vores hjemmetræner, men vi tager også vandene fra den vandmåler, man typisk selv kommer med, og det er dem, der ligesom sådan er tonegivende. Men der er faktisk mange, der kommer ind, hvor vi godt kan se, at vandene at er lidt svingende sådan i forhold til, at hvad viser vores træner, og hvad, øh, hvad viser folks egen vandmåler. Men det er egentlig ikke så vigtigt, fordi det bliver det redskab, som siger, rytteren kommer til at træne efter, så deres vand er egentlig tonegivende for, for testen. Og, øh, så vi noterer puls, vi noterer vat, og vi noterer den her laktatværdi ned. Øhm, og øh, vi vil meget, meget gerne, vi stræber efter at få en måling, der ligger under 2,0-værdien. På første måling? På første måling, ja. Og årsagen til det, det er, at vi har ligesom sådan, normalvis så vil vi se på sådan en laktatkurve, øh, at vi har to knækpunkter, altså hvor kurven sådan ændrer signifikant retning, kan man sige. Og det første punkt, det ligger omkring 2,0, som egentlig også sådan videnskabeligt set bør være vores øh, værdi, når vi ligger på den a tærskel Og det vil sige, at det arbejde, der ligger under 2,0-værdien, det er et meget, meget let arbejde, hvor den primære sådan, energi, den kommer fra fedt oxidering, Altså hvor vi reelt set bruger energi, eller bruger fedt som primær energikilde. Når vi kommer over 2,0, og det skal siges, at de her værdier 2,0 eller 4,0, de er individuelle, så vi går selvfølgelig ind og analyserer testen og kigger meget på, hvornår er de her knæk på kurven. For der er nogen afhængig af, om man er en, en eksplosiv type, eller man er en mere sådan udholdenhedsbredet type, øhm, så, så, vil de her kunne ligge enten højere eller lavere de her knækpunkter. Men arbejdet, der foregår over 2,0, er et lidt mere koldhydratkrævende arbejde, så intensiteten den stiger, der vil stadig være en, skal sige, en vekselvirkning mellem fedtforbrænding og koldhydratforbrænding. Og jo tættere vi så kommer på vores anaerobe tærskel, typisk en værdi, der ligger omkring 4,0, så bliver arbejdet mere og mere sådan koldhydratkrævende, og omkring syregrænsen, der er det 100% koldhydrater, vi stort set spalter og får energi ud af. Du vil sige noget? Nej, det vil du ikke. Jeg, for, Nej, jeg fortsætter så. Du får det jamen, yes. Vi har brug for at få et, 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 et klart billede af, hvor ligger de her to knækpunkter. Så vi kigger selvfølgelig rigtig meget omkring, hvad sker der omkring den her 2,0-værdi, eller i det område, hvad sker der omkring 4,0. Og så lader vi rytteren køre et trin mere for at sikre os, at vi har opnået sådan en, en såkaldt akkumulering af mælkesyre i, i musklerne. Så kun er for mange meget sådan jævn stigende med de der knækpunkter, og så når man kommer over 4,0, så går den måske fra at hedde 4,0 til at hedde 7, 8 eller 9 øh, millimol. Så den ændrer ekstremt hurtigt. Og det er simpelthen altså, vinkling, og det vil sige, at det er et tegn på, at musklen den oversvømmer, simpelthen en akkumulerer med mælkesyre, og vi, har, vi er over vores tærskel nu her. Ud for det, oh, ud for det der, øh, der er det sådan, at øh, der kan vi simpelthen gå ind og kigge og analysere på de her øh, værdier omkring. 2,0 og 4,0 værdien og ud fra det lave de her træningszoner. Og det der er så unikt ved testen her, det er jo, at vi får ikke bare et indblik i hvor god er rytteren omkring syregrænsen. Vi får i den grad også et indblik i hvor god er rytteren trænet øh, af altså omkring øh, den aerobe grænse, øh, altså ens udholdenhed, ens tempo kapacitet, øh, syregrænsen. Og man får faktisk også et udtryk for hvor god er man øh, over syregrænsen. Præcis og der er rigtig mange der set sidder øh, og selvom de for længst faktisk er knækket øh, omkring de her sådan omkring syregrænsen altså øh, den anaerobe tærskel så er de faktisk stadig i stand til at opretholde øh, måske faktisk køre et eller to trin mere altså de har en enormt høj anaerob kapacitet det vil sige at de er i stand til at arbejde med meget meget store mælkesyrekoncentrationer i blodet og det vil typisk være den sådan lidt mere eksplosive type øh, eller crossrytter-typen, mountainbikerne er som regel også ret gode til det, øh, der simpelthen er i stand til stadig at, at arbejde med, med store mælkesygekondrationer, og er egentlig sådan relativt upåvirket. Og hvis vi nu sammenligner den her test med en 20 test, for der er ingen tvivl om, det kan godt være, at rytteren har en, en stor anaerob kapacitet, men syregrænsen er stadigvæk, hvad kan man sige, der hvor den nu ligger. Øhm, og når vi nu, fordi der er mange, der siger, hvorfor kører vi ikke bare en 20 test? Øhm, og det ved jeg ikke, om du vil tage hul på Jo, men der er jo øhm, Der er jo flere, flere årsager Men hvis vi nu bare tager udgangspunkt I sådan en Swift 20 minutters test Så øhm, vil Der være en del, der kører øh, Den her Swift 20 minutters test Som vil få en FTP Som er øh, væsentlig over det Vi vil teste dem til øh, Fordi de ligesom kan bruge noget Af den her øh, anerobe kapacitet Til at køre de her 20 minutter Øh, rigtig hårdt. Det? Ja, ja. Øh, så det, det nu, nu har jeg selv øh, lavet en del test her på det seneste, og jeg har, ud af de sidste fem test, der tror jeg, at tre af dem, de har skudt deres egen FTP ud fra en 20 test til at være imellem 20 og 30 watt over det, jeg tester, den, tester dem til. Og det betyder jo rent praktisk, at den træning, de har lavet, der har de i deres lette træninger og i pauser og så der har de reelt set kørt alt for hårdt. Så de har ikke... De har, de har ligesom trænet ud for, forkerte, helt forkerte træningszoner ja. øh, det sidste år. Ja. Og, <laughs> og jeg, jeg, synes, det er, altså, og man kan sige, i hvert fald ud fra det kendskab, vi sådan har fået øh, inden for træning de sidste par år, altså og forståelsen for realitet at være lige så dedikeret til de lette træningspas, som til de hårde træningspas. Altså, det er sådan lidt yin og yang. Altså, det hænger sammen. Øh, og, øh, og, hvis jo ikke man sørger for at træne tilstrækkeligt let, øh, faktisk i langt største del af tiden af din træning, så er du ikke i stand til at gå dybt nok, når du skal gå dybt, altså træne hårdt. Øhm, så, så jeg synes, at, at øh, testen er en ganske udmærket test. Det, man skal huske på, når man, hvis man kører en 20 test, det er så vidt muligt faktisk at trætte sig lidt anaerobt. Det vil sige, at man skal køre en god opvarmning, og så skal man faktisk køre nogle intervaller, der rigtig trætter det der system, der ligger over tærsken. Det vil sige, at man skal køre nogle spurter, eller man skal køre nogle et eller to eller tre minutters meget, meget, meget hårde intervaller, for ligesom at sige, at jeg er nødt til at være lidt træt, anaerob altså over tærsklen, inden man faktisk tester det, vi gerne vil teste ved en tymostest, det er nemlig den aerobe kapacitet. Det er også derfor, at vi trækker 5% fra det her resultat. Men for nogen, der er det simpelthen bare ikke nok. Øhm, altså for nogen, der, der, er det sådan, at der, der hiver de simpelthen for meget energi for den her, den her kapacitet, der ligger over syregrænsen, ned i, i den her aerobe testmetode, og det gør, at de får et markant mere sådan, altså positivt resultat, end de i virkeligheden er i stand til. Ja, eller negativt, om man vil. Præcis, ja, for det kan det, give negative konsekvenser. Præcis. Jo. Øhm, og det, det er jo igen det, med at vi snakker meget omkring det her FTP, øh, syregrænse AT-tal. Øhm, det er sådan lidt den der, øh, den der jargon med at sige, hvor høj er din FTP, som er blevet sådan direkte øh, mål for, hvor, hvor god man er. Og der er ingen tvivl om, at syregrænsen er også et udmærket mål øh, til at sige, hvor, hvor, hvor god er man som, som syge, sådan lidt overall. Men, men det, er, øh, det er bare lige sådan et, et, et kig ind i, i ens total fysiologi. og den siger reelt set ikke ret meget om din evne til at køre langt. Øh, altså en crossrytter, der kan køre rigtig stærkt i en time, kan principielt have den samme FTP som en rytter, der kan køre rigtig stærkt i tre timer men krossrytteren vil ikke kunne hamle op med at kunne køre stærkt i tre timer, ligesom den tre timers rytteren, han er heller ikke ville kunne køre lige stærkt i en time. Så, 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 så det, er, det, er, det, er et ret upræcist billede, hvis man sådan vil vurdere ens sådan total form ud fra for kun at kigge på FTP. Ja, fordi man kan jo, man kan jo nemt forbedre sig som, altså sådan markant som cykelrytter, uden at øge sin, sin FTP nødvendigvis. Andreas, som også tit er med i podcasten Han, han, gjorde, han gjorde det, at han Jeg testede ham for halvandet år siden Og der havde han en FTP på omkring 2, 380 Og der slog han over Altså hans første knækpunkt Det var ved omkring sådan noget 260 Så trænede han struktureret i Jeg tror et halvt år Og så testede ham igen FTP'en var den samme det er jo stadigvæk 380. Men til gengæld havde han rykket sin, øh, sin første grænse til op omkring 300. Så han havde han rykket 30 watt øh, ved, at, ved, at, træne, så han var jo begyndt en markant mere effektiv cykelrytter på den tid, øh, han ligesom har trænet. Men det ville man ikke kunne se, hvis nej, man bare kører en 20 minutters test. Nej, det er præcis. Og jeg tror faktisk, at jeg tror, jeg tror det var... Jeg kan huske, om der var, der udtalte det, men den store forskel sådan på, på de rigtig dygtige cykelrytter, Nu snakker vi sådan på World Tour niveau, og dem der måske ligger lige under verdensklassen, jamen øh, de har måske faktisk tæt på den samme syregrænse. Altså når man kigger sådan en time ja. ind, men det der virkelig definerer de rigtig dygtige øh, cykelryttere, det er at øh, det er dem der faktisk er i stand til at kunne opretholde og kunne køre på deres FTP efter fire eller fem timer. Mm. Og derfor så øh, så behøves FTP'en faktisk ikke at rykke sig specielt specielt meget det er måske bare lige pludselig øh, muligt for dig at kunne køre 20-minutters øh, finale på et, på et højere niveau, øh, eller tættere på din FTP, øh, hvis du altså, altså reelt set har mere bund med dig ind. Og det mål, det, det er noget, vi bruger rigtig, rigtig meget krudt på, og så finde ud af, hvordan får vi reelt set defineret de her zoner, så folk de faktisk får nogle redskaber med, og kan træne målrettet specifikt og blive bedre. Præcis. Så om um, laktattesten, altså jeg plejer at sige, hvis vi lige pludselig, hvis vi set havde noget, der var, der var endnu bedre og mere præcis og så videre, og noget vi, jamen så, så, så tog vi det formentlig ind, også i forhold til at køre selv øh, bedre ja, cykelryttere. <laughs> øh, men lige nu så, ja. så kan vi, den viden vi ligesom også til, øh, tilegner os fra, for nær og fjern og dygtige fysiologer og så videre, der stadigvæk anbefaler at bruge laktattesten, fordi den giver et rigtig godt indblik i fysiologien, og så måske reproducerbarheden. Altså at man reelt set kan teste igen og igen og igen, uden at man sådan føler, at man sådan skal til den store eksamen. Det har en kæmpe stor værdi. Det det. Øhm, så kan man gøre det udendørs, og man kan jo også sagtens kombinere laktattesten med at lave decideret test Fordi en af svaghederne måske ved, ved laktattesten er, når man kører indenfor, og man ikke er vant til at køre indenfor, jamen, så kan man godt have et, et, et hvad kan man sige, et, en nedgang i, i, i i sin performance. Der kan være varme og alt muligt andet. Men hvis man rent set, som vi også gør mange gange, øh, tester indenfor, for ligesom at få et indblik i fysiologien her nu, og så altid sætter folk til at køre nogle udendørs test. så får vi faktisk en god sådan øh, koalition mellem øh, dit inddørs- og dit udendørs-output. Øh, og så kan man øh, faktisk godt læne sig ret meget op af, af, hvad hedder det, af de der testresultater, både indendørs og udendørs. Det kan man. Så, øh, det er kommet for at blive. Det er jeg ret det sikker på. Så øh, er der mere at tilføje? Jeg tror det ikke. Godt jeg tror det ikke. Jeg vil sige, at øh, jeg håber, at det gav et øh, sådan et, et indblik i, øh, hvordan vi tester og hvorfor vi gør. Øh, og hvor vigtigt det er i forhold til at kunne lave en målrettet plan øh, og kunne motivere sig også igennem øh, den mørke periode til at reelt set og, og sætte sig nogle små mål op. Ja, det der, jeg synes, det er tit det der med at finde sin sine svagheder, styrker og svagheder, det er tit, altså det, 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 kan et eller andet, når man, når man sådan konkret har noget, hvor man kan se, okay, her kan, her kan vi se på testen, du skal forbedre dig i, de, øh, i den lave zone, i din fedtforbrænding osv. Prøv at, det, det, gør bare, at vintertræningen, når du så kører de der øh, langsomme ture udenfor, lange ture, det giver mere mening, fordi du er ligesom 100% sikker på, at du mangler det. Yeah. Uh, så det giver noget noget vidsthed noget, noget altså, jeg har mange af det med når man sidder derude hvis ikke man kan svare helt på hvorfor er det jeg gør som jeg gør når man træner så har man ikke helt styr på dine uh, på argumenter og præcis. sin plan så det må være det sidste ord herfra tak fordi I lytter med derude uh, over